Har du nogensinde undret dig over, hvad der gemmer sig bag hegnet? Der vil jeg stille med hunden! Serien her giver et unikt indblik i en normalt lukket verden. One day, zero eight left, clear take off. Og går ind i hjertet af flyvestation Aalborg. Propellen vejer i sig selv 400 kilo jo. Det er stedet, hvor forsvarets Hercules og Challenger fly er stationeret. Green lights, Copal. Og hvor det legendariske jægerkorps har base. De er alle specialister på hver deres område. Det er alfa og omega, at alting er så nøjagtigt, som noget overhovedet kan byde på. Og er i fællesskab med til at forsvare Danmarks sikkerhed. Vi må ikke lave fejl. Alt bliver trænet igen og igen, for den mindste fejl på internationale missioner kan få fatale konsekvenser. Det kan ikke blive godt nok. Når man arbejder på flyvestation Aalborg. Okay, gentlemen. Det er blevet dagen, hvor Challengeren skal på jagt efter oliesønder i de danske farvande. Det seneste vejr på Aalborg, 150 grader, 9 knop, 10 km. Overcast i 1600 og 10 grader, 1031. Havmiljøinspektioner er en af flyvevåbnets store opgaver, og i dag har systemoperatør Ronny og resten af besætningen fået et helt konkret tip om et olieudslip ved Fur. Der ligger muligvis noget olie nede ved Fur, så redder vi den vej ud først. Det parter special VFR her, for at kigge på, hvad der må være på Fur. Og så samler vi IFR-clearance op derfra og går ud i Nordsøen og følger den oprindelige rute. Nogle spørgsmål? Så lad os gøre det. Ude på forpladsen er cargohandler Søren i gang med at pakke en palet, der skal med et Hercules-fly til Portugal. Der går altså nok et stykke tid, inden vi kan tage noget ind, fordi vi ikke ved, om det ammunition skal med endnu. Det har jeg lige fået at vide, det skal. Det skal det? Ja. Super. Det er på vej. Du har walk. Vi skal have den ind først. Nå. Når den er pakket færdig, skal den ind først. Okay. Kan vi ikke bare smide den op ovenpå her? Søren skal have et net spændt fast over paletten, ja, men han må vente. Den der, tror jeg, den vil være fin herovre. Nyt bagage bliver ved med at strømme ind. Grunden til, at I kan se, at der ligger to forskellige net her, det er, fordi jeg er aldrig helt klar over, hvor meget bagage de har. Så det bliver det store i dag, kan jeg se. Før Søren overhovedet kan begynde at tage nettet over bagagen, skal han først have fundet sin makker. Du kommer over og hjælper med at spænde net på, ikke også? Men makkeren har travlt med noget andet. Jeg begynder bare så småt, og så kan du bidrage, når du kommer. Skal vi sige det? Og Søren må i stedet søge hjælp hos andre. Kan ikke lige låne en af jer? Mens Søren gør klar til at få nettet over bagagen, har et andet Hercules-fly problemer med sin motor. Flymekaniker Ken skal derfor have taget motorens propel ned fra flyet. En umiddelbart simpel opgave, men sådan er det langt fra. Udfordringen det er jo, at propellen vejer i sig selv 400 kilo. Jo. Så vi skal være sikre på, at vi får den lige ud. For ellers så kan den godt støde på nogle hjørner, og så kan den blive rigtig træls at få af med alt. Det er derfor, vi har sådan en lille ur til at sidde deroppe, så vi egentlig kan se, hvor meget vi hiver i propellen op og ned. For at få den lettest lige ud, for at undgå at lave skader. Det skulle vi helst ikke. Hvis vi så kører op, René, og så styrer det derop, og så lige om, jeg ved ikke om Christian kan nå op, så måske lige støtte lidt på den, hvis der. Er. I mellemtiden er Challenger-besætningen, der skal på havmiljøinspektion, kommet ud til flyet. Det er Ron fra 7-1-2. Vi går i luften lige med. Det er systemoperatør Ronnys ansvar at holde øje med eventuelle oliesønder med stor hjælp fra flyets udstyr. Den er rigtig god, den her. Den er næsten uundværlig. Så snart der begynder at blive mørkt, så har vi ingen chance for at se noget visuelt ud af vinduerne og med et almindeligt kamera. Så den er meget vigtig og rigtig god ven. Om kort tid skal kameraet hjælpe Ronny i jagten mod det mulige olieudslip ved Fur. Danish Rescue, Danish Air Force 756. We have departed Aalborg, time 1439. Estimate Aalborg again 1650. Squawking 7422. Mens Ronny og besætningen nærmer sig Fur, har cargohandler Søren fundet hjælp til nettet. Hvis du tager det her, Lars, det er hjørnet her. Eller går over modsat, det gør ligesom mig der. Lige det derovre. Sådan her, så samler du lige den der ind, den jeg har her. Ja. Så går vi lige den her vej hen over det her. Det er Sørens ansvar, at alt bliver pakket i kompakt og sikker tilstand. Ja, det er det lige ved nu her i anden omgang lige at stramme nettet til. For at det ikke kan flytte sig under transporten. Efter bagagepaletten er pakket, haster Søren videre til næste opgave. Ja, nu er jeg jo lidt forpustet, fordi jeg har rykket det net derop. Men bortset fra det næste skridt, det er, at nu loadmasteren han gør klar til at
at sætte de her ting på plads her. Men det første, der skal ske noget, det er, at bagagen skal ind. Der er meget dårlig sigt derude, gentlemen. Ja. På Havmiljøinspektionen er Challengeren nået frem til fur, men indtil videre er Ronny og besætningen ikke stødt på noget olie. Og var det på vestsiden af furskift? Det er mellem fur og Challengeren. Det er nu, Ronny for alvor skal holde øje. Vi har ikke noget nøjagtig position på, hvor olien skulle være henne, men det skulle være et sted mellem Fur og Sallingsund. Så vi prøver at kigge hernede visuelt, så længe det stadigvæk er dagslys. Udfordringen er, at der er ret dårlig sigt hernede lige i øjeblikket. Besætningen søger videre trods det dårlige vejr. Har du, du har en skrald derovre? Imens er der ved at ske noget over i Herkules-hangaren. Lige nu der er vi ved at løsne de sidste to møtrikker, propellen egentlig ser fast med. Skal vi lige prøve at... Lige ud, inden vi løsner den, lige se om... Ja. Om vi kan få den til at give sig i hvert fald. Ja. Nu gælder det så. Det virker godt, når vi piller med. Der kommer lidt olie, Christian. Det virker meget fornuftigt. Yes, søs. Propellen kommer ned på sikker vis, men Kents arbejde er langt fra slut. Bare kom længere ned, René. Så skal vi lige have... Nu vender vi lige propellen. Fordi vi kan ikke lægge den på vognen, som den hænger her. Så det der... hejseværktøj. Der kan vi lige flippe den rundt, så den kommer til at vende eller lægge vandret. Bare den ikke går i jorden. Tipperne, det er det vigtigste. Fører vi langs nordkysten af Fur. Tilbage i Challengeren fortsætter jagten mod olie. Jeg tager den lige ned sydpå her, så drejer vi højere ud og flyver nordpå igen, så laver vi sådan en parallel track searcher. Yep. Efter længere tid søgen omkring Fur finder besætningen ud af, at det, der blev anmeldt som et olieudslip, har vist sig at være noget skum på vandets overflade. Jeg meddeler masen, at vi ikke har noget dernede. Det tror jeg godt, vi kan, ja. Danish Rescue, Danish Air Force 7567. 7567, Danish Rescue. Vi har nu været nede og kigge i området ned omkring Fur og Sallingsund, og har det eneste, vi har kunne finde det på overfladen dernede, det er noget skum. Det er modtaget. Tak skal du have. I fortsætter bare. Check. Vi fortsætter. Farvel til Fur, men havmiljøinspektionen er kun lige begyndt. Næste opgave er at fuldføre vores havmiljørute, som tager os ud til vestkysten nu, og så kører vi ned sydover langs vestkysten. Mens besætningen fortsætter inspektionen, så holder I en sådan ikke... Skal Kent nu have tippet og flyttet den 400 kilo tunge propel? Nej, eller begyndt, kan jeg se det. Uden at gøre skade på hverken propel eller fly. Skal vi gøre, eller skal vi have den lidt længere ned? Så holder vi lige øje med propelleren bag ved dig, Christian. Super. Nu kører jeg bare ned her. Ja. Yes. Cool. Vi vil lige have en træmøtrikker på. En opgave løst til perfektion. Let og smertefrit. Der var ikke noget. Det er altid dejligt, når det går sådan. Med Kents opgave færdiggjort er Hercules flyet kommet et skridt nærmere fra at blive repareret og igen kunne komme ud på vingerne. Jo hurtigere vi kan få dem i luften igen, flyvemaskinerne, jo bedre er det. Så er der kunder, der er tilfredse i den anden. Der har du en der man til, plus alle papir til turen. Et manifest til hver palet. Ude ved forpladsen er cargohandler Søren klar til at læse flyet, der skal til Portugal. Vi smider lige ammo-paletten op bag på piloteren, så har vi nemlig de tre, og så kommer han med bagagen. Det første, der skal køres ind i lastrummet, er bagagepaletten, som blev pakket tidligere. Læsningen er ikke slut endnu. Du skal sådan set have en rette den vej, men du kan ikke komme længere frem. Hercules-flyet skal også rejse med ammunition, og det er Sørens ansvar, at det farlige gods kommer sikkert ind i flyet. Og så kommer det altid til at stå bagerst. Uheld, nu være ude med et eller andet, der skulle ske derinde, så ryger sådan noget ud. Et eller andet forsvarligt sted, ikke også? Så lige hurtigt åbne klappen bagtil. For Ronny i Challengeren er der ikke mange oliesønder at finde på vandet i dag, men som en del af besætningens træning udvælger de et vilkårligt skib i Nordsøen og simulerer, at skibet har et olieudslip. Først kommer vi forbi og får et rigtig godt billede af det på radaren. Så går vi rundt ned til starten af oliestriben igen, og så vil jeg så med flieren her filme op langs oliestriben op til skibet. Efter det vil vi gå rundt en gang mere og gå endnu lavere og tættere på, hvor jeg så med et håndholdt kamera vil tage billeder ud af vinduet og tage billeder af skibet, detaljer på skibet og navn og så videre på skibet. Det er en kopi af virkelighedens udfordringer for Challengeren, både på havmiljøinspektioner i Danmark, men også større internationale missioner.
Her ser vi billeder fra Adenbugten i Somalia, hvor flyvevåbnet overvåger pirater til vands og langs kysten i NATO-operationen Operation Ocean Shield. Vi sover stadig. Der er ikke meget aktivitet i hvert fald. Challengeren flyver hver måned over Grønland på fiskeriinspektion. Ja, vi er kommet under skyerne nu, og vi forventer at være ved jer om 2 minutter. Hvor de også dropper ting til Sirius-patruljens ledehold og de andre danske baser. Lige her ser vi billeder af et par norske forskere på Grønland, som får forsyninger droppet fra Challengeren. 3, 2, 1, green light. Green light on. Set 500 feet. Red light on. Low clear. 500 feet set. Check. Her er flyvevåbnet på mission ved Middelhavet, hvor Challenger-besætningen spejder efter bådflygtninge. Kæft, der er mange mennesker. Det er skide godt det her, Michael. Challengeren skal flyve tæt forbi båden med flygtninge for at tage de bedst mulige billeder til senere dokumentation. 5 sekunder. Check. Det er stort set den samme fremgangsmåde, som Ronny nu skal følge mod skibet, som dagens besætning har sat som træningsmål på øvelsen. Jeg vil gerne hen til oliestriben start, som ligger på 94 grader, 8 mil. Og skibet sejler kurs 220 grader. Som vi så fra optagelserne ved Middelhavet, skal Challenger nu flyve i lav højde forbi skibet for at få den bedste billeddokumentation af olieudslippet. Det gør vi ofte for at holde os skarpe på, hvordan hver afstand skal der være til skibet, og hvordan gør vi alle procedurer, sådan noget, så man har det på plads sådan, i tilfælde af, at man har en rigtig forurening, at man så ikke mangler noget i beviserne. Inden Ronny flyver forbi skibet, skal cargohandler Søren have læsset det sidste ind i Hercules-flyet. Ammunitionen skal køres ind helt præcist, så det ikke er til fare under flyvningen. Med nøjagtighed får Søren sat det farlige gods ind i lastrummet. Han kan nu tage afsked med Hercules-besætningen. Altid. God tur. Ja tak. Det er altid rart at se, at det forarbejde, der har været, at nu kommer det afsted, og det lykkes, og det er godkendt. Og så håber vi, det når frem til tide. Mens Søren kan køre tilbage og slappe af, så sætter vi op på et fotorunde. Skal Ronny nu have fuld fokus på skibet i Nordsøen. Og han kommer her. Er det god? Er det god der? En fejlfri øvelse udført fra Challengeren, der nu kan flyve tilbage mod Nordjylland. Godt nok uden at have fanget en oliesynder, men alligevel med en tilfreds besætning. Skibene bliver opmærksom på, at vi er derude. Blandt andet fordi vi går ned og kigger på den og flyver lavt forbi den, så bliver de opmærksom på, at der er nogen, der holder øje med havet derude. Og det har en god præventiv virkning. I næste afsnit af flyvestationen bag hegnet er vi med på de hektiske timer op til en VIP-tur med statsminister Lars Løkke Rasmussen. Der skal ikke ret meget til, før at det begynder at gå lidt galt for os, fordi nu skal vi have flyveren ud, vi skal have en tank. 3-2 løfter. SAR-helikopterens besætning skal simulere en redning efter en ulykke på vandet. 59, 62. Og så følger vi pakningen af gaver og forsyninger til det årlige juledrop over Grønland. Jeg pakker det jo som om, det var mine egne julegaver. Jeg ville jo helst ikke modtage noget, jeg vidste ville gå i stykker på vej ud.